Mit navn er Fie, jeg er 35 år, og jeg er deltidsbrandmand på brandstationen i Fredensborg. Til daglig arbejder jeg som veterinærsygeplejerske på en dyreklinik her i Fredensborg, hvor jeg blandt andet assisterer under operationer, jeg laver laboratorieopgaver og kundepleje. Jeg overvejede i en længere periode at blive deltidsbrandmand, inden jeg sendte min ansøgning. Jeg snakkede med veninder, og til sidst snakkede med min chef, da det var vigtigt, at hun gav et OK for, at jeg kunne løbe i arbejdstiden. Det gjorde hun, og det gav mig det sidste skub til at springe ud i det. Hvis du lige afprøver strålebilledet. Jobbet som deltidsbrandmand tiltaler mig, fordi jeg godt kan lide at udfordre og udvikle mig selv. Jeg kan godt lide, at det er uforudsigeligt, og man ikke ved, hvad man kommer frem til. I øjeblikket er jeg i gang med at uddanne mig til brandmand. Jeg har gennemgået mit førstehjælpskursus og min grunduddannelse, men jeg mangler stadig min funktionsuddannelse. Jeg bliver nogle gange spurgt, om det at være deltidsbrandmand ikke kun er for mænd. Det mener jeg bestemt ikke. Kvinder kan bidrage med noget andet, end mændene kan. Jeg mener kun, at det er en styrke, at vi både er kvinder og mænd på holdet. Skål. Mine kollegaer på brandstationen har taget rigtig godt imod mig, lige fra første dag, jeg startede. Vi har det rigtig sjovt sammen, og jeg kan mærke, at det er den helt rigtige beslutning, jeg har taget. Hvis du kunne tænke dig at blive min nye kollega på brandstationen i Fredensborg, så har du muligheden nu. Giv os et kald og få en snak om jobbet og få sendt din ansøgning afsted i dag.